Jeg tænkte, jeg i dag ville prøve at lave en draft challenge her på kanalen, som jeg aldrig nogensinde har lavet før. Okay, det glemmer vi lige, Men jeg, mine damer og herrer, som I kan se selvfølgelig på titlen og på skærmen her, vi skal lave en draft, og det skal gå ud på, at vi skal lave den mest skillful draft challenge. Det vil sige, ligegyldigt hvad, så skal vi bare tage den spiller, der har flest stjerner i skills. Hvis der er en spiller, der har, eller hvis der er flere spillere i samme valg, der har det samme antal skills, så bliver det den, der har det højeste weak foot. Og hvis der er flere spillere, der har det samme i både skills og weak foot, jamen så må jeg egentlig bare helt selv vælge. Så lad os lade mig spille mere tid, lad os bare hoppe direkte ud i det. Og formationen, ja, den vælger jeg selvfølgelig selv. Og hvad skulle man gå med her? Jeg tror, vi har 4-1-2-1-2 bred, why not? Lad os tage den. Og vi starter os ud med det første pick her. Jeg går næsten ud fra, at det må være Mohamed Salah, der har flest i skills. Eller det er både Grealish og Salah faktisk. Men jeg må selv vælge mellem ham og Grealish, så det bliver selvfølgelig Mohamed Salah, vi tager ud på højre kanten der. Og op på angriberpladsen, lad os se, vi har til os. Ja, det var ikke ligefrem så fantastisk igen, men det må næsten være Mkhitaryan, vi skal tage. Ja, det var sgu egentlig lidt nederen, det der. Øj, gode picks her lige pludselig. Okay, hvem har flest i skills? Det er bare simpelthen løgn, at alle har to stjerne skills. Og så Sergio Busquets er den med tre. Så skal jeg tage Busquets. Ja. Nice. Så vi kan se, at de andre picks har ikke ligefrem været sådan helt vilde endnu. Så er vi venter lige og ser, hvad der sker. Det kan være, der kommer et eller andet her måske. 4 stjerne skills på Dest. Så det er faktisk ikke så dumt igen. Okay, ham kan vi tage. Så kan det måske være, at vi kan prøve at få noget spansk liga. Har vi overhovedet to fra samme liga indtil videre, udover Dest? Og det har vi faktisk ikke engang. Det er kun Dest og Busquets. Hold nu kæft. Og vi kommer ned til centerbacks nu. Så vi ved bare, at der kommer... Eller hvad? Lad os lige se. 3 stjerne skills. Marquinhos. Ja. Okay, vi tager Marquinhos. Sygt. Bare endnu en liga, vi får ind, så det passer stadig ikke sammen med en skid, men altså, det kan være, det kommer, okay. Igen, to stjerner, men hvem har mest i, det er Tarkovsky, der har mest i svagfod, så det er Tarkovsky, vi tager, ja. Okay, højrebakken, lad os se, kan vi vide om tre stjerner, men, eller okay, kun to stjerner på at spille kvalitet, men han har 4 stjerner i svagfod, Wilson Manafa. Det er faktisk ikke så dumt, fordi du lige gør sådan her, bum, let's go, easy, og målmandsposten, ja, er der overhovedet en keeper, der har over 1 stjerner skills? Det må der være, men spørgsmålet om vi får nogle af dem her, nix, vi skal tage den med højst weak foot, og det er lige om det Manuel Neuer, eller Martinez, jeg tror, hvem går man egentlig med? Altså, Neuer er jo selvfølgelig den bedste, men Martinez større chance for link måske. Nej, ved du hvad, vi tager Manuel Neuer. Vi har ikke et eneste link ud over det her ude, fordi han spiller ud af position. Det er fantastisk det her, det ruller. Okay, ja, den er jo så nem den her. Jeg skulle lige sige, hvis Marcelo kommer frem, jamen han har 5 stjerner skills, så det er så let, kan man sige. Og hvis vi nu egentlig, at vi kunne ikke lige sådan være lidt smart, sådan der måske. Ja. Hold nu kæft, der skal virkelig til at ske noget her. Philip Lahm, men han har vel kun 3 stjerner, og Lemar har 4 stjerner. For helvede. Altså, og passer han overhovedet ind? Igen, måske, i stedet for Salah. Ja, okay. Ja, jo, okay, det fungerer indtil videre. Det krævede kun, at vi skiftede vores bedste spiller ud, så vi kunne få plads til at få lidt mere kemi ind. Altså, det var fantastisk. Vi har en 4 stjerner her. Og, vi har også ham her, Marquis. Han er vel egentlig, ja, han er fra den spanske liga. Så det kunne vi måske ikke. Det kunne vi faktisk ikke få til at fungere. Det var også dumt tænkt af mig. At vi overhovedet kunne få det til at fungere. Vi må næsten være Di Maria, vi er ude i her. 5 star skills. Og Joao Felix har også. Nej, og han har flest i weak foot. Så vi skal faktisk tage Joao Felix. Oh my god, Thierry. Please sige, han er den med flest. Kom nu, mand. Det er så vigtigt. Thierry. Yeah, let's go, man. Han skal ind, hvor han linker jo sådan set med alle sammen, men hvor er bedst? Han får mest kemi her. Lad os hoppe videre. Rodrigo, er det vel... jeg må godt tage Rodrigo i hvert fald, fordi Felipe Anderson og ham har det samme. Okay, Rodrigo, det er faktisk ikke så dumt lige pludselig nu. Altså, jeg synes, vi sådan langsomt stepper det op i hvert fald. Vi mangler stadig sådan måske lige en keeper. Det kunne vi godt bruge, men altså, det er jo også bare sådan... Vi kan ikke rigtig gøre så meget. Det er selvfølgelig David Neres, vi skal tage her også. God damn. Og hermed har vi holdet. For simpelthen en 162 rating. Jamen, det er simpelthen fænomenalt.
Lad os lige hurtigt tage et kig, fordi jeg har lige ændret lidt på holdet, som I kan se. Jeg tror, det her det er det meste, jeg kan gøre med hensyn til kemien. Der er sikkert en eller anden sindssyg måde, hvis man er skarp og sådan noget der. Jeg kan ikke se måde af det. Det bliver sådan her. 78 kemi og holdet, altså, ja. Altså, jeg tror i hvert fald lige, når vi kommer ind i kampen, skal jeg nok lige lave et par udskiftninger. Så ja, lad os bare få det overstået. Okay, jeg nåede ikke engang at se, hvilket hold vi skulle møde igen, for det går sådan der, så er det væk. Det er fint nok. Han pauser simpelthen kampen med det samme. Ja tak, så kan vi selv lige få et par udskiftninger. Jeg ved ikke engang, hvad burde vi egentlig gøre her? Altså, så har vi skal i hvert fald ud. Det må næsten være Mohamed Salah, vi smider ind, og så Rodrigo i stedet for Diaz, I guess. Er det ikke bare det, vi gør? Og så kan vi lige se, om der er mere, vi måske burde lave om bagefter. Jeg synes egentlig, det her ser sådan nogenlunde fornuftigt ud. Det var der utrolig meget plads, han fik der. Hvordan kunne han få så meget plads? Det forstår jeg ikke engang. Jeg troede faktisk ikke, det var muligt. Det var åbenbart muligt. Oi, Felix. Ja tak. Lav de dragbacket, Felix. Come on, man. Ja tak. Hvor er det lækkert. Prøv lige at se manden. Fuld hopla der. Lækker lille dragback. Det er sådan den absolut eneste finde, jeg kan finde ud af at lave. Sådan honestly, jeg kan ikke finde ud af at lave. No skills. Hvilket egentlig er sådan lidt en dårlig kombo, når jeg vildt har lavet draft, der går ud på at tage det med flest skills. Det er først lige nu, det gør for mig. Og den ligger faktisk godt. Jeg forstår ikke, hvordan det er muligt. Jeg forstår ikke, hvordan det er muligt. Det gør jeg simpelthen ikke. Igen. Okay, det var faktisk en god redning. Men igen, jeg synes, det er lidt vildt, at det er sådan. Der skal ingenting til, så han bare igennem. Men for en gang skyld kunne han faktisk tage en bold. Det var manglet der også bare lige. Lækkert. Kom så. Rodrigo. Ja tak. Nøj, hvor han hurtigt. Nøj, hvor han hurtigt. Prøv at se ham. Lynhurtigt. Hvem har vi indover? Der har vi sådan. Ja, vi havde sådan fire folk på højde med JK, så ikke godt. Ej, hvor er det lækkert. Prøv lige til, hvor stærkt det går. Han kan ikke følge med mine modstandere. Det kan jeg heller ikke selv. Så snart går det. Jeg kan ikke følge med selv. Vi skal hurtigt se kampstats her engang. Ja, nej. Lad os bare lige cut det fra. Ej, han går simpelthen igen på stregen. Det er simpelthen så svinsk. Det er bare mangel på respekt. Vi sparker til den alligevel lidt meget. Prøv om vi kan få sådan lidt en lille skrue på der. Hold kæft, det er dårligt. Oi! Okay, fuck, jeg prøvede. Det her er knap så godt. Nøjer, du er fantastisk. Nøjer, du er simpelthen en vanvittig keeper. Slet ikke sidder disse der sådan 40 gange i løbet af kampen. Overhovedet ikke, nej. Oj, prøv at se ham. Det er Fred! Det er Fred! Oh my god, Fred! Hvor er det fucking, det er pisse ufortjent. Pisse er mig ufortjent. Og det er også så heldigt, at vi kommer igennem. Men, hvor er jeg er fandme ligeglad. For det der, det var et godt mål. 12 seconds later. Oh my god. Altså, hvad fanden laver Nøjer? Du skal gå kvik selv, havde jeg gjort det. Come on. Okay, prøv at se ham. Det er mozzarella. Jeg tror, jeg kommer til at sige mozzarella. Så var det måske fair nok, at jeg faktisk ikke skåret på den der chance der. Jeg tror, jeg kommer til at sige mozzarella i stedet for mozzarella. Lækkert. Felix. Chipper lige keeperen. Jeg skulle bare have afsluttet normalt der. Jeg skulle simpelthen bare have afsluttet normalt der. Skal vi have hjørnespark aller sidste minut? Det er nu den skal ligge der. Marquinhos. Fuck. Fred er alle spillere. Den er afgørende. Oh my god. Jeg troede straight up lige den der fløj ind i corner. Hold kæft, det havde set godt ud ellers. Oh well, vi taber her. God damn it. What a shame. Man, to be fair, det var måske egentlig rimelig fortjent. Ikke fordi min modstander sådan var besønderligt god. Det var bare mig, der er piv elendig.
og havde heller ikke ligesom, ligefrem havde et godt draft. Så overhold vil jeg sige, det er rimelig fortjent. Og så også bare plus, at jeg legit, altså jeg ved ikke helt, hvad fanden pointen egentlig var, at jeg byggede et skillful draft, når jeg tror i hele den kamp, jeg lavede sådan måske 5 skills, og sådan halvdelen af dem var dragbacks. Så. Ja. Ja, det, nej, ja, nej, nej. Det var Ja, vi prøvede. Og ellers fik vi også prøvet det. Gik det godt? Nej, det gik det faktisk overhovedet ikke. Men anyways, så synes jeg i hvert fald stadig, det var sjovt. Og både lave draften, jeg synes, det er sjovt at spille. Så jeg håber også, at jer, der har set med, har haft det på samme måde. De synes, det var sjovt at sidde og se med. I hvert fald, hvis I har, så velkommen til. Bare lige gå ned, smid et like på videoen en gang her. Lad mig høre i kommentarfeltet, hvad I synes om det. Hvad skal gøres anderledes? Noget, I kunne lide ved det osv. Og ikke mindst, hvis I har nogle andre sjove idéer til draft challenges. Og ja, med det, så er der altså ikke andet at komme efter, mine damer og herrer. Det var det for den her video her, så andet er der heller ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind tak fordi I er med sammen. Hvis I nyder denne video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den, subscribe til mere, og vi ses!